en vældig stor forståelse for, at når man er inde i en alvorlig økonomisk krise, så viser man også mådeholdenhed og også spare på de statslige udgifter. Men der skal være rimelighed i det. Når man samtidig så midt i alt det her, og alle de nedskæringer, man kommer ud fra, og folk, der måske mister deres eksistensgrundlag efter nytår, samtidig fra regeringens side lader ulandsbistanden stige med 834 millioner kroner over 2 år. Når man dertil lægger de ekstra udgifter, der kommer til udlændinge her i landet, så kommer det op på over 1 milliard kroner. Jeg vil gerne høre, hvordan hr. Magnus Heunicke forklarer sine vælgere det, når han er ude. Jeg ved godt, hvordan jeg selv klarer mine egne vælgere, men hvordan forklarer hr. Magnus Heunicke og Socialdemokratiet det her fænomen? Ordføreren. Ja, jeg tror, det handler, det er jo et åbent spørgsmål, tak for det. Jeg tror, det handler om menneskesyn. Jeg tror, det handler om en gang imellem at sige, og tale hinanden lidt op, og sige, at det fællesskab, vi er en del af, det er et af verdens stærkeste og et af verdens rigeste fællesskaber. Det er Danmark, og det er et privilegium at være dansker. Vi knokler for, at vi skal bevare vores fællesskab, men vi er også i en situation, hvor vi har ansvar for hele kloden, og hvor vi vil være med, hvis vi kan. Vi er et lille land, hvis vi kan være med til at mindske krige og konflikter, og mindske sult og elendighed, så synes jeg, det er godt, og det er for mig at se en smuk dansk, helt dansk klassisk værdi, at selvfølgelig er vi solidariske, også med dem, som er verdens allerfattigste. Det er den måde, jeg siger det til mine vælgere på, og for at være helt ærlig, de køber den fuldstændig. De synes, de er faktisk fuldstændig enige i, at det er smukt. Det er en smuk, god værdi, som vi ikke skal give køb på. Søren Espersen. Ja, nu synes jeg, at hr. Magnus Heunicke skal holde op med at stå og diskutere mit menneskesyn, som man overhovedet ikke kender. Hvor kender han det fra? Overhovedet. Er det sådan noget, at han bare sådan opfinder, hvordan er hans egen menneskesyn? Det er en latterlig diskussion, og jeg troede, vi for lang tid siden var over den. Det var sådan noget, der lå tilbage i Poul Nyrup Rasmussens tid, men det er tåbeligt. Lad være med at gå ind i mit indre, det skal jeg nok klare selv, når jeg når frem til dommens dag. Må jeg så spørge, når Magnus Heunicke siger, at vi er jo verdens rigeste samfund, vi har jo penge nok. Prøv at forklare det til de danskere, der ved nytårstid falder for dagpengereglen. Prøv at forklare det til de familier, der pludselig står uden eksistensgrundlag efter nytår, som Socialdemokraterne ikke vil med til at hjælpe, at vi er jo verdens rigeste, og det er smukt at give til udlandet. Prøv at forklare dem det. Jeg synes, det er amoralsk, at man på den ene side forlanger, at danskerne i den grad skal holde for, og så sprøjter man penge ud af landet, og ofte til korrupte regimer. Det er det, der sker. Ordføreren. Med al respekt, det er Dansk Folkepartis spørger her, som selv definerer, hvad der er moralsk og hvad der er amoralsk. Hvad er det andet end et spørgsmål om menneskesyn? Hvad er det andet end et spørgsmål om, hvordan man definerer, hvad der er moralsk og amoralsk her i samfundet? Det tror jeg vil godt selv om og selv definere, hvad jeg synes er moralsk og amoralsk her i samfundet. Noget, jeg synes er amoralsk, for eksempel, det er, hvis man selv foreslår og selv indfører og beskærer dagpengene. Selv bærer det med ind til Finansministeriet før valget. Det var det, Dansk Folkeparti jo gjorde. Selv indførte det, selv stemte for det. Og nu bagefter prøver at komme som prinsen på den hvide hest og siger, hov, nu vil vi da godt lige prøve at redde det hele. Nu er vi da nogen, som vil godt være de store helte her i sidste øjeblik. Sådan fungerer det jo ikke. Der må man stå ved de beslutninger, man har truffet. Og da man overhørte advarslerne, ja, så må man jo sige, det står jeg på mål for. Vi socialdemokrater står på mål for, at vi gør alt, hvad vi kan for at skaffe arbejdspladser, for at sikre, at de udsatte mennesker i Danmark kommer ind på arbejdsmarkedet igen. Fru Johanne Schmidt-Nielsen får en kort bemærkning.